tid på. Husk at sætte tid på. Det glemmer alle de store YouTubere hele tiden. Det er faktisk ja, rigtigt. Det er derfor, de store YouTubere. Det er fordi, de glemmer det. Men hvad ja. Er det, der går... Der er flere deres videoer, som er længere. Det kan sgu da være lige meget med at sætte tid på. Der er faktisk pænt mange danske, man. Tror du det? Ja, det synes jeg. Nice. Hvad sker der egentlig, hvis man slår dem? Ikke så meget. Kan jeg huske, at vi gjorde den på ADO? Det var mig og Rune. Ja, det er ikke nemt til alle. Det var Rune, der gjorde det. Fuck, det var ja, så kom Anders ind. Jeg var den lille ko. Og jeg var den eneste, der havde det navn tilbage. Og I var gået. Ja, så... Det kunne være fedt at give et eller andet et nickname, ikke? Og så bare aldrig give ham det normale navn igen. Nej, ja, lille babyko, den spørger venstre i eller slagter, og det ved ikke hvad. Nej, vi skal være danske, man. Gagsby Gaming, kom. Ikke endnu. Hey, kom tilbage. Fede ko. Ja, jeg kom tilbage, din fede ko. Vi graver den ned i jorden, selvom den flyver. Den kan flyve det hele. Det stener bare. Det er en heks. Vi brænder den på bålet. Hvem ligger her? Hvad er forskning, jeg må spørge? Her er vi eller John. John. Nej, lad nu være. Jeg har bare en seriøst ond idé lige nu. Hvad det? TP mig op i luften, eller hvad? Nej. Okay, godt. Det er skæmme. Kom og se mig nu. Må du ikke skifte lige om lidt? Au. Teleporting. Ej. Så styr det dog. Du får med... Ej. Kør det stadig. Nu ved jeg ikke engang, hvor jeg er. Nu ved jeg godt, hvor jeg er. Hviler. Seriøst, hvordan er det, man står og hviler? Jeg kan aldrig huske det. Ej. Jeg har så ondt i det der. Jeg laver udspring, hvis jeg udspring er under dø. Hvad er det, du skal lave til, siger du? Ikke noget. Hviler. Og så er det det. O-V-I-L-E-R. Nej. Hvem er først nede? Ja, det er mig, din. Au, for helvede, så teleporter du mig op. Ja. Det skulle da ikke færdes. Ja. Ej, så lader det være. Nej. Nej, så gør du det to gange. Ja, så bliver vi sgu back. Woo. Jeg så også XP Gaming. Det er godt og rart. Ja, en seng. Så skal jeg en seng. Woohoo. Ej, hallo. Bare rolig. Jeg tæller på at tage den op igen. Ja, bare rolig. Jeg kan bare skrive største i spawn. Det er sjovt, man kan se, der står XP Gaming på nogen. Jeg ved ikke, om det er den rigtige. Kan I sætte det til? Prøv lige sætte det til tiden af at hoppe. Nå, hvem er den der Blaze? Nå, det var det, der var egentlig gjort. You may have missed now. There's monsters. Hvem er det egentlig, der optager? Hvad fanden er det der monster? Seriøst? Hvem har sagt nogen, der optager? Nej, ikke nå. My five. Nå, hvem fanden er det der, den der ting, der er Blaze der? Er det ikke Louise? Det er ikke mig. Ikke Louise. Hun har det med at blive brændt af. Nå. den er sved. Nå. Hvad fanden skal jeg være? Hvad er jeg? Jeg er mig selv. Det er standard. Jo, det er hende. Jeg er ham der hviler ned. Ej, du slimer nu. Monster i nærheden. Hvem er en slime? Det er mig. Prøv at sætte mig nu. Prøv at løbe som en slime, det ser virkelig sjovt ud. må jeg ikke se det også? Jeg er hardcore, jeg kører mig selv. Hjælper I mig lige med at fjerne alle de her Danish gamer? Ej, hvem er dværgen til Danish gamer? Hvem var det, der gjorde sig til dværg? Prøv at crouch, Louise. Prøv at løbe. Hey, hvordan, kan du prøve at skrive baby Danish, eller prøve at få dig til at være baby Danish gamer? Kan man ikke. Ej, det tror jeg selv ikke. Det ser virkelig sjovt ud, når der men det, der det er kunne, slang. Det er ligesom sådan en foto. Men man kunne ellers godt lave det, det kunne være meget sjovt.
Jo, men altså... Det er sådan en lille dværg Danish gal. Nej, men altså bare samme princip som med dyrene, ikke? Fordi deres kroppe er den samme, den er bare på mindsket. Det kunne man jo godt gøre med, med spillere også. Nå, nu er der en drage. Du prøver at være babydrage. Det er sjovt, hallo Mego, du skal flyve bagud, for at flyve den rigtige vej. Ikke mig. Nå, ham der nu ændrer på. Ender, ja, ændrer på. Ender ændrer på. Så nu tror jeg, at vi kan altså. Ja, jeg skal bare gå forlæns. Hey, Gex er stukket af. Gex er stukket af. Gex? Han er ender ældre. Nå, hvorfor ikke? Au, der var en af dragerne, der skadede mig. Ja, ja. Er nogen af dem rigtige? Ja, de er alle sammen rigtige. For helvede, mand. Åh, flygt! Ej, det er sjældent, der står det der, hvor Slane bare Ender Dragon, det er jeg stolt af. Men er det ikke... Jeg tror, at Ender Dragons, de... Altså, de terroriserer alt... Ødelægger de ikke alt, hvad de flyver igennem, det tror jeg. Men det der er stadigvæk er Danish Gamer. Åh, den kan fandme godt ramme mig ned på bunden af vandet. Mhm. Lorte drag. Det er vel en søslang. Dammit. Den drager afsted og ser, hvor den havner. Ja, men. Ej, jeg er stadigvæk en swumpy. Spawner bare hele tiden monster. Ej, spawner ja. I monster? Nej, der spawner hele tiden monster.